Jeg vil bare gerne starte med at fortælle jer en historie, der handler om en lille dreng, som voksede op her i Danmark og lærte, at man skal være god, ærlig og arbejdsom. At man skal behandle alle mennesker med respekt. Alle mennesker er lige. Han voksede op i Danmark, og han var stolt af det. Han passede sit arbejde, sin familie, og han ydede altid sit bedste. Og man kunne stole på ham. Og alt var godt. Men en dag kom der en ond trold ind i hans familie, i hans datters liv. Datteren fødte en søn, der blev den største lykke for ham. Men faren lurede, og for første gang i sit liv havde han brug for hjælp til at beskytte sin familie. Men der var ingen hjælp, og der var ingen rettigheder for hans elskede barnebarn. Kan dette være sandt, tænkte han. Kan det være sandt i et land som Danmark, hvor der er styr på alting? Hvordan kan dem, der lyver og bedrager og behandler børn dårligt, være dem, der får ret? Hvordan kan de få lov til at have så meget magt i Danmark? Den nu ældre mand kunne ikke tro det, men det blev værre og værre, og det fik fatale følger. Nu sidder han der, hvor han ingen rettigheder har. Men det værste for ham, det er, at det overgreb, han forsøgte at beskytte sin familie for, det ikke stopper. Det fortsætter. Nu er det de selv samme instanser, der skulle have hjulpet hans barnebarn mod trolden, der i stedet hjælper trolden med at tage hævn ved at straffe et uskyldigt barn. Dette er min søn, Hannibal. Først led Hannibal under statsforvaltningens inkompetente arbejdsmetoder. Siden da røg sagen i fogedretten. I fogedretten. Hvorfor kommer sager om børn i fogedretten? Børn er ikke ting. Børn er ikke tilbehør. Man kan behandle, som man vil. Børn er mennesker. Fordi der ikke kører kort, Tim! Ja. Sådan er det. Hannibal blev ikke hørt. De er sidesat. Ingenting med ellers andre. Det er rigtigt. Desværre. Hannibal blev ikke hørt, og der blev ikke kigget på beviser. Nu lider Hannibal igen. Hannibal er blevet taget fra sine trygge omgivelser, fra alt det, han kender. Han er fjernet fra de daglige kærtegn og beskyttelsen fra en god og kærlig mor. Hannibal spørger mig, mor, er der noget galt med mig? Det gør ondt helt ind i knoglerne. Synet af hans små øjne, der ser bedende på mig, når han siger, mor, de siger til mig, at jeg aldrig kommer hjem til os igen. Men jeg vil så gerne hjem. Hvad skal jeg svare? Så længe vi er i kløerne på Tårnby Kommune og på trolden, så kan jeg ingen løfter give ham, som jeg ved, jeg med sikkerhed kan holde. Kommunerne har så uendelig meget magt, og der er ingen, der vil stå ved det. Der er ingen, der vil træde frem. De gemmer sig alle bag deres arbejde, deres profession, og det faktum, at de mener, at de er objektive. Hannibal og jeg bliver overvåget, og vi må ikke tale om, at de gør ham fortræd. Jeg får ikke lov til at støtte ham, og jeg får ikke lov til at være mor. Det er et stort vanvid. Systemet har ramt os hårdt, og jeg ved, det har ramt mange andre hårdt. Men for at ændre systemet, er man nødt til også at kigge på de mennesker, der forvalter det. De, der træffer sig afgørende beslutninger og gemmer sig, og de fralægger sig ansvar. Men de glemmer, at deres handling har en konsekvens. De glemmer, at de sidder med andre skæbner i deres hænder. Jeg appellerer til dem i dag, og alle dem, der sidder derinde, trygt og godt. Åbn jeres øjne for de børn, der lider under jeres beslutninger. Prøv at sætte jer i deres sted. Hvad vil I ønske? Kan I huske, at I selv har været børn engang? Ved I, hvordan jeres egne børn har det? Og til Hannibal vil jeg sige, man binder os på mund og hånd, men man kan ikke binde ånden.
og ingen er fange, når tanken er fri. Hold ud, min elskede.